Nu til sidste afsnit i vores serie De nye direktører om iværksættere med indvandrerbaggrund. Manden, som vi skal møde nu, er serber. Han har flere gange været på kant med loven og også om på den forkerte side af den. Men for nogle år siden skete der noget, der ændrede hans liv og satte ham på sporet af en direktørkarriere. Jeg mener ikke, der er noget moms på salg ud af Serbien. Silvan Popovic er mønsterbryder af en anden verden. Hvor er han fra, ham der advokaten? Han begyndte, hvor ingen har lyst til at være. Okay. Det, der er vigtigt, ikke også, det er det der med tolden og momsen. Og han er en der, hvor mange drømmer om direktør i eget firma. På en eller anden måde, så har jeg altid haft sådan en drøm om at være min egen chef. I dag har han eget lager. Det er nemmere, hvis du bestiller det igennem nettet. Egen netbutik og eget kontor. De fleste med anden etnisk baggrund har en anden mentalitet. Der er mange danskere, der ikke gider arbejde så mange timer om dagen. Hvorimod det netværk, som udlændinge de har med familie og sådan noget, hvor de hjælper hinanden, det gør det lidt nemmere at starte op. Silvans kone arbejder også i firmaet, og da han mødte hende, havde han flere fængselsdomme. Men så skete der noget. Jeg fik jo en datter. Jeg kunne jo ligesom ikke rigtig være bekendt og lige at være væk sådan et par måneder der og et par måneder der i fængslet. Silvan lagde en plan. Han tog en bachelor fra Handelshøjskolen, og nu har han skiftet Horserød ud med Hillerød. Det er herfra, han i dag sælger tilbehør til mobiltelefoner og råder andre til at tænke sig om. Der kan sagtens være ting, som man ikke sådan tænker over, når man skal starte en virksomhed op. Nogle ting, som skal skrives ind i vedtægterne, eller det er ikke bare lige sådan at starte op på en eller anden måde. Altså, det er sådan svært. Derfor har han selv allieret sig med både revisor, advokat og et bjerg af tid. Når man arbejder for sig selv, så ved man, at det er noget, der kommer en til gode på et eller andet tidspunkt. I stedet for, hvis man nu arbejder for en anden en, så vil det ikke være på samme måde, at man vil gå op i det. Selvom han ofte arbejder til midt på natten, så er det det hele værd, i hvert fald i Silvans verden. Det er ikke noget, alle folk gider. Man skal virkelig brænde for at lave noget for sig selv, og virkelig brænde for det, man laver. De fleste folk vil nok sige nej tak til en 16 timers arbejdsdag. Det tror jeg, de fleste vil sige nej tak til. Fra Horserød til Hillerød som indvandrer i Danmark. Der er 4 fastansatte i Silvan Popovics firma, men han beskæftiger også en række unge, der tjener lommepenge ved at arbejde der nogle timer om ugen.